Okay, det er det bare lige hurtigt. I dag er det den 17. december. Her kl. 13 er der en stor demonstration inde på Christiansborgs Slotplads. Til dem af jer, der så videoen i går, så ved I præcis, hvad jeg snakker om. Der tror jeg simpelthen ind nu, fordi det er lige om en... gud, det er om tre kvarters tid, så jeg skal faktisk til afsted. Jeg tager et kamera med, bare lige for at dokumentere, for lidt at også at vise, hvor, og hvordan sådan noget det ser ud og så videre. Det tænker vi kunne være meget sjovt, men hovedsageligt så tager vi selvfølgelig derind for at stå og råbe op og ligesom fortælle alle de der politikere, at det er vi ikke tilfredse med det, de prøver på at bestemme. Til dem er det to. Tusind tak, fordi I gjorde det, fordi det betyder ret meget, som vi snakker om her i sidste video, vi lavede. Nu vil jeg drønne derind, fordi jeg har som sagt en lille smule travlt. Vi vil forbyde smagen, og som vi alle sammen ved, så er smagen det, der får rigtig mange af os til at stoppe med at ryge. Og det er simpelthen ikke i år. Jeg lavede en hurtig beregning, hvad hedder det, ud fra de tal, de har. Og de beredte ca. 1200 unge fra at ryge i aller bedste tilfælde, eller værste tilfælde, ved at smide 26.000 værv under bus til at dø på cigaretter, så er det bare ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg er andre, men jeg har fandme ikke lyst til at ryge igen. Nej, tak. Så vil jeg godt have jer alle sammen til at række jeres stammer om vejret. En ting, der også er karakteristisk her, det er, at vi alle sammen har forskellige udstyr. Ja, tak. Gør at gøre det. Ja, tak. Bruger informationer omkring, at børn og unge ser det her som en mangel på det danske ord gateway til at begynde at ryge vandet. Så ja, jeg er en af de første, der har måttet miste min forretning på grund af det her. Hele mit liv har ændret sig. Fra en dag til den anden er jeg gået fra at have haft en succesfuld lille virksomhed, hvor jeg taler dagligt med alle mine stamkunder, til at jeg må bare lukke. Det er synd for alle de kunder, som jeg har haft, som så sidder og siger, nu kan jeg ikke få de ting her mere. Jeg må gå tilbage til cigaretterne. Men at der er kommet det her antal på, der var det 3 dage, det er simpelthen. Shame tak, Kim. Tak til dig. Tror jeg nok. Det var fint. Så debriefer vi lige en gang. Vi er færdige med demonstrationen nu. Den har taget i alt i noget mindre om et par timer. Der var et okay fremmøde, det var der. Selvfølgelig kunne man altid have brugt flere. Og på sådan en stor plads, hvis ikke man kender Christiansborgs Slotsplads, så er den ret stor. På sådan en stor plads, så ser man måske bare ikke ud af så mange. Set udefra har du måske set en lille smule småt ud, men der var et stærkt fremmøde, og det gik faktisk rigtig godt. Og vi havde en politisk Liselotte, der var ude og sige goddag. Og jeg fik snakket en lille smule med hende, og det var vist ret positivt. Men ellers, så, som man kunne se i videoen også, så var der nogle taler. Og der var nogle meninger, der blev delt, og nogle statements, der blev lavet. Og i det hele taget nogle skilte, som blev viftet foran borgen herinde, som ligesom har vist dem derinde, at vi i hvert fald er en gruppe af meget engagerede damper, som absolut ikke er enige i den beslutning, det vil jeg tage derinde. Hvad jeg kan forstå på Kim Dabbelstein, formand for det, derfor han fik jeg lige så hurtigt snakket med os, så er der noget, der peger lidt i en lidt mere positiv retning. SF er en lille smule til at snakke med, lyder det som om. Og så er der også nogle andre, som er
at hoppe ud af forliget, medmindre at det lige bliver genvurderet og sådan noget. Så det er umiddelbart ikke uinteressant. Der er ikke noget, der peger i retning af noget som helst konkret endnu, desværre. Men det håber vi selvfølgelig, at der bliver kastet lidt lys over her, sådan i løbet af meget snart. Men med det overstået, så vil jeg sige, at det var en succes. Det var hyggeligt, og jeg fik set gode gamle dampkammerater, som jeg ikke har set i lang tid. I vil godt selv, hvem med jer. Tak fordi I lige havde et øjeblik til at snakke med mig. Og så lad os lige sammen få reddet den her bølge af, så vi kan få et lidt sjovere i morgen. Det er vigtigt. Og bare fordi demonstrationen er overstået, så er vi jo ikke færdige. Der er faktisk dårligt nok begyndt. Så god kampkejs derude. Pas på selv, ikke? Morgen.